Hej og hvad så, folkens? Jeg ved godt, jeg sagde, at jeg ikke ville optage. Jamen, jeg havde ondt i min arm, men fuck, det er på en computer, så skal jeg bruge 2 arme. Så det er bare lækkert. Og det er inde på Arkaset. Det er bare fucking fedt, man siger det der. Men åbenbart kan man ikke spille Rainbow Mode. What the fuck sker der? Okay. Undskyld, vi skal til at cutte i det på grund af, at det hele bare lort. Jeg prøver lige at lave en ny, og så prøver jeg at slette den gamle. Jeg synes, det er kedeligt at se på, men jeg kan bare ikke ellers. Så kan man måske prøve at spille noget andet end Arkaset, hvis der kommer noget andet frem. Prøver jeg bare at gå ind på Akka. Undskyld, hvorfor jeg gjorde det der. Det er ikke helt selv, men så skal vi i gang. Så skal vi i gang. Så man kan se, så tænker den. Så opretter den forbindelse. Måske vi kan spille Rainbow Mode nu. No. Det kan vi ikke. Smoke weed every day. Okay, det ser vist ud til det, fordi der ikke er nogen spillere inde på det. Jeg ved det ikke. Måske så man går ind på FFA2 online, så kan man godt spille. Okay, det er fordi der ikke er nogen spillere inde nu. Men så får vi se, hvor godt jeg kan klare det. Undskyld, hvis den siger sådan en irriterende lyd. Hvis gang den splitter, det synes jeg også selv er ret nederen. Og min computer er jo ikke så god, så det lægger meget, men jeg er bare glad for, at jeg har en. Shit, det er lækker. For mamma told me, jeg snakker kling midt i videoerne. Jeg synes bare, det går alt for hurtigt, når jeg optager nogle gange. Det går bare så hurtigt, man næsten ikke kan nå at følge med. Det er så nederen, at man ikke det er noget, jeg ikke op til særlig lang tid, ja. Fuck, hvad sker der heroppe? Jeg tror lige, jeg går op. Nej, selvfølgelig. Præcis. Når man som I kan se, eller som jeg kan se, undskyld, I kan se det, men sorry. Men okay, men har åbenbart også press enter to touch. Altså det, så kan man vist bare enter. Yes, det kan man godt. Så det er bare lækker. Der er også beskeder med dernede i hjørnet, hvilket jeg heller ikke kan se. Undskyld. Jeg har ikke en særlig god position, hvis jeg også skal. Jeg spillede bare lige. Jeg troede, jeg kunne ramme, men fuck det. Bang, son. Fuck, hvor er jeg dum. Skulle nok ikke have gjort til. Fuck, nu splitter han. Ja, okay. Eat every day. Fuck, den video er allerede på 4 minutter. Så jeg ved godt, det er sådan 1 minut. Kom nu ind i Rainbow Mode. XP2, hvad fanden er det? Okay, så tak for at jeg spawnede i den. Okay, det er bare nogen, der prøver at gøre den her fucking kæmpe.
det der. Det her. Fuck det. Free fall. Okay, hvis I spørger, så er det hver eneste gang man splitter, det lyder sådan der. Og jeg hedder Agacoin på grund af. Som I kan se, så er det hver eneste gang på grund af, man kan jo kun gå ind i det samme game, fordi der ikke er så mange, der spiller det her jo. Og der er KC 3. pladsen. Ja, det er også derfor, de er så lille, dem der er oppe på leaderboard for eksempel. Hvis I gerne vil vide det. Everyday. Smoke weed everyday. Okay, jeg skal så meget hente navn. Og jeg ved ikke, hvorfor min Martin, der hed, han hele tiden siger Saki nogle gange. Lad mig tage det i min Minecraft-video. Jeg går til spille også med min storebror, han blev bare flække. Eller, det var faktisk med mig, men not to read. Jeg ved godt, det er dårligt. Jeg er ikke særlig god til at spille. Så derfor ændrer vi navnet. Det er det hele. Magen. Fuck, jeg glemte det S. Magnus Christensen. Så skal man lige gøre sådan. Sådan der. Så er det helt godt. Magnus Christensen. Nu ruller han derude. Prøv lige at se en start, man. Han er allerede på 54. Men det er jo også fordi de her kugler, de er lidt større end normalt. Ellers var der jo bare nogle fordele, man kunne spille Rainbow Mode og sådan noget. Men skriv, hvis der er nogle andre game modes til Agar.io, altså nogle andre end bare selveste spillet. Tror jeg også, der har været op før, men jeg har slettet. Ja, det er nok sådan noget. Fordi det blev lavet. Men jeg tror faktisk også snart, at jeg skal til at slutte. Jeg vil gå fucking irriterende. Undskyld, hvis det bare lige pludselig slutter. Jeg mener, det slutter. Undskyld, jeg ikke kan finde noget at tale. Eller, kan man lave det der? Det tør jeg sgu ikke helt. Eller, gør jeg? Ja, fuck det. Der er vist også en anden, der har tænkt på at gøre det. Så kan man vel spise dem her over, var det vist jeg havde set. Men nu bliver jeg bare flækket totalt af Croatia. Jeg beskytter mine små bobler. Ja. Yeah. Næste gang jeg dør, tror jeg ikke, vi kan spille mere. Ja, der kommer nogen Rainbow Online. Okay, der er ikke nogen inde. Så det skulle jeg nok ikke have gjort. Okay. Nu skal vi spille. Afgørende spil på liv eller død. Smoke weed every day. Up. Smoke weed every day. Nej. Team skal jeg ikke spille Hunger Games. Nej, jeg tror jeg skal bare spille det med, hvor der er 33 inde. Jeg gider sgu ikke det, hvor der er 40 inde. Tak for det lækker. For det. Okay, det var så ikke det afgørende spil, det var fordi jeg lige fuckede helt op, fordi det lag.
Illuminati. Kunne ikke splitte. Jeg synes ikke, Kasper er dårligt til det her. Spawn er fucking en jæge. Fuck. Det er mit navn. 100, det er mit navn. Magnus. Sådan der. Juff. Så går vi bare i gang. Fuck dig, ja, du har jeg spawner en nitter, det er bare ikke godt nok. Og hvis jeg spørger, jeg splitter bare. Der kommer Quibble Cup, som man troede han hed. Hvis jeg ikke kender Quibble Cup, så er det en, der kan lide at spille Nagayo. Hvilket Jumbo også, så kan han spiller bare nær så meget. Eller han spiller det vist mere, jeg er ikke helt sikker. Jeg kan ikke huske det, men ja, der er Jumbo, der spiller det mest på. Han er bare god til sådan en DR. Han er fucking syg til det. Hvis I ikke selv har set hans videoer. Så GV. Okay, der er jo... Nu splitter han. Jamen, så splitter han. Fuck. Okay. Jeg sagde... Jeg kan ikke huske, hvad jeg sagde, men... Okay, nu er det, hvis vi kommer op på 200, så... Okay. Jeg laver en livestream. Okay, nej. Okay, hvis der er nogen, der gider ind og spille med mig, så bare kom. Og det der ved jeg godt selv.